Hej, jeg hedder Ida, og det her er min mundtlige aflevering til modul 5 om atomfysik. Jeg vil gerne præsentere Bohrs kvantemodel, som er en model for, hvordan lysudsendelse foregår. Vi ved, at lys kan opfattes som en stor mængde fotoner, der medfører en bestemt mængde energi. Et elektron har en vis energi, og hovedreglen er, at jo længere elektronen er væk fra kernen, det her er altså atomets kerne, og det her er elektronen, der kører rundt, og jo længere den er væk fra kernen her, jo større er energien. Ifølge modellen her kan elektronet have en bestemt mængde energi, hvorfor energien er kvantiseret. Altså den kan kun ligge her, eller her, eller her. Den kan kun ligge på banerne og ikke mellem banerne, derfor må energien være kvantiseret. Og til hvert energiniveau svarer en bane eller en orbital, som vi også hedder de her. Det her det er et energiniveau, det her det er et andet, tredje og et fjerde. Og dem er der så 4 af de her orbitaler. Tilstanden med lavest energi kaldes grundtilstanden. Det er den elektronen svæver rundt i her. Et atom i en anslået tilstand vil på et tidspunkt skaffe sig af med sit energioverskud ved at lade elektronen springe fra en bane med et lavere energiniveau. Elektronen vil altså udsende energiforskellen i form af en foton, der udsender lys, alt efter hvilken bølgelængde fotonet har. Den her proces den kaldes emission. Og det kan vi gøre, vi kan vise, hvordan det foregår ved at sende elektronen herud i en fjerne orbital. Jeg sender den ud til tredje orbital. Så kommer der en foton her, pups, og så bliver den sendt ud. Og så lader vi den så hoppe tilbage til første orbital. Og så ser vi, at der blev skudt fotonet ud igen, altså med samme energiniveau. Hvis vi ser her på emissionsspektret, så ser vi, at der blev udsendt lys med en bølgelængde, der svarer til, at lyset er ultraviolet. Og det var også den samme energimængde, som blev absorberet i elektronet, altså som gjorde, at den blev sendt ud til tredje bane her. Et foton med den rigtige energi kan opfanges af et atom, som så bryder energien til at løfte elektronen til en bane med højere energiniveau. Vi starter så her i bane 1 igen, og lad elektronen springe til bane 3. Og så ser vi, at her i absorptionsspektret har det været nødvendigt at indskyde en foton med præcis samme energi som den, der blev udsendt ved emissionen før. Det er fordi vi er i de samme baner her. Og denne her proces kaldes så absorption. Vi ser ved både emission og absorption, at det gælder, at afhængig af bølgelængden af fotonen vil lyset ligge forskellige steder af spektret her. Spektrummet eller bølgelængden, den angiver så, om der er tale om synligt eller ikke synligt lys. Det synlige lys, det ligger her i intervallet 380 til 760 nanometer bølgelængde. Og hvis bølgelængden er kortere, så er vi hernede i det ultraviolette lys, og hvis den er højere, så bevæger vi os op i det infrarøde lys. Og vi kan altså udregne en fotons energiniveau ved formlen energiniveauet for fotonen, altså E er lig med H gange F, og H det er Plancks konstant, og F det er så frekvensen for elektronen her.